Hej og velkommen til Dansk Mikron Photoshop. Den her gang der er det video 4, og i video 4 der kommer til at handle om to ting. Vi skal igennem et projekt, og i det på lille projekt, der vil vi lære nogle helt nye ting i Photoshop, og vi vil også opsummere nogle andre ting, bygge noget mere på nogle ting vi har lært, og det kan godt være at den her serie, eller den her video bliver måske en lidt smule sværere end det vi har været vant til, men bare hop på vognen, vi tager det stille og roligt, og jeg skal nok forklare hvad vi gør, så alle kan være med. En anden ting vi også lige skal snakke lidt om, det er at troubleshoote i Photoshop. Jeg vil vise nogle ting, som begynder typisk laver, og det er virkelig frustrerer dem, fordi de ikke kan finde fejlen i Photoshop. Så det snakker vi også kort om, nogle ting der kan gå galt i Photoshop, og har også selv forvirret mig en gang. Så lad os så ind i Photoshop med det samme. Og det er faktisk lidt sjovt, ligesom jeg startede med at optage min tutorial, eller min videoserie, så har Photoshop faktisk udgivet en ny version i serien, så da jeg sagde i video 1, at det nyeste hedder Photoshop CC, så er det faktisk allerede opgraderet til Photoshop CC Release 2014. Men ja, vi skal kun koncentrere os om kerneelementer, så det er sådan set ligegyldigt. Lad os lave et nyt Photoshop-dokument, og hvis du har kopieret billedet eller noget, som du gerne vil arbejde ud fra, så trykker New, så vil Photoshop automatisk indtaste dimensioner, indtaste størrelsen. Lad os bare gøre det, jeg siger OK, og så trykker Ctrl-V for at indsætte billedet. Lad os beskæftige os med det her øje, og vi skal lave en rigtig kikset, en rigtig typisk Photoshop-redigering. Noget, som næsten alle har lavet rigtig mange gange, men det er altså et lærende projekt, som vil lære nogle gode og nyttige værktøjer i Photoshop, og nogle andre værktøjer. Altså lad os se at komme i gang. Lige nu, som vi ser billedet, så synes jeg faktisk, at den her refleksion i øjet irriterer mig. Desuden er der også nogle andre ting, som irriterer mig. Vi har nogle refleksioner helt ind i midten af øjet, hvor jeg tror, det er fotografen, der er reflekteret. Så lad os lige håndtere det her. Du kender fra de tidligere versioner, eller de tidligere videoer, at vi har noget, der hedder en selection. Hvis vi laver en selection over i den her side af øjet, hvor det sådan set er perfekt, så ved du, at den her selection betyder, at vi kun koncentrerer os om det, der er inde i det her tilfælde, inde i den her kant. Så hvis vi nu havde for eksempel brush tool, og vi gerne ville male, så kunne vi altså ikke male herude, men vi kunne ikke slet herude, vi kunne ikke gøre noget som helst derude, og det er fordi, at Photoshop dengang ville koncentrere sig om det her område. Så hvis vi duplikerede laget med en selection på Ctrl-J, som vi snakker om før, så ville vi altså kun, duplikere det, som vi havde markeret før. Men det er faktisk også det, vi gerne vil have lavet, fordi at vi skal bruge den her del til at fikse den her del. Vi skal spejle med billedet. Og det gør man ved at trykke Ctrl-T, og så højreklik og trykke flippe horisontalt. Og vi kan se nu, at vi allerede nogenlunde har fikset øjet, men det er altså ikke rigtig nogle bløde kanter, så det fikser vi med nogle feathers. Måden vi kan gøre det på, det er at trykke E for Eraser Tool, og så vælger vi sådan med en blød overgang. Kan du se her, hvis jeg brugte sådan en her, så vil den slette med sådan en pensel, i stedet for at slette med sådan en her. Som du kan nok se, så er der sådan en helt faded, den går fra meget kraftig til helt gennemsigtig. Så jeg trykker lige Ctrl-Z alt fortryd for at komme tilbage, og vælger mit eraser tool igen på E, og så vælger den her eraser. Mens jeg holder alt nede, og her jeg klikker, så kan jeg bevæge musen frem og tilbage, justere størrelsen. Det er en rigtig nyttig genvej, men hvis du ikke er til det, kan du bare højre klik og så skrue op og ned på størrelsen her. Jeg går i gang med at slette her, og på den måde fader billedet ud, og vi kan se, at jeg lavede en fejl allerede, så jeg trykker Ctrl-Z og fortryd, og så begynder jeg ligesom at smelte det her billede ind i. Sådan. Så har vi ikke længere den her refleksion. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, at vi bare merge de her lag sammen, fordi det er ingen grund til, at de er to lag. Lad os så, mens jeg holder shift nede, så markerer jeg begge lag, som man kan se, begge lag er markeret, og trykker højreklikker, og trykker merge layers. En anden ting, du kan gøre, det er at trykke Ctrl-A, så kan vi se, at nu har vi kun et lag igen. Hvis du har set min tutorial om smart layers, håber jeg, at du har gjort, fordi det er altså et utroligt vigtigt værktøj, så ved du, at man kan gå op til layers og trykke smart layers, og så, convert to smart object. Og nu har vi så et smart object, som betyder, at billedet er non-destructive og ligger et andet sted.
Men grunden til, at jeg gerne vil gøre det, det er, fordi vi skal lære om filters og bruge smart filters. Men inden vi gør det helt, så lad os lige lave noget helt andet. Hvad er filters? Jo, filters det er nok noget, du er vant til at kende fra Instagram eller noget i den dur. Så jeg er lige ved at lave en hurtig Google-søgning for at finde et billede herover i File New, så kan vi lige snakke om, hvad filters er. Filters det er altså en effekt, du kan tilføje på et billede. Et eksempel det vil være blur, Gaussian blur, og vi kan se med den her, det her filter, der kan vi tvære billedet fuldstændig ud. Noget, man også kan gøre, det er op i Filter Gallery, og så vil Photoshop pludselig have rigtig mange små features, du kan bruge. Men pas nu på med at bruge de her, fordi folk kan altså sagtens genkende de her filters, og det er ikke noget, der er fedt ved et billede, at der kun er brugt et filter. I Photoshop skal man altså arbejde længe med et billede, finde på nogle smarte ting, detaljeredigering osv. Ikke bare gå op og trykke på en knap, og så lukke billedet. Hvis du har testet noget, så skaff dig Instagram eller andre små programmer. Okay. Så hvad er smartfilter så? Jo, lad os sige, at jeg lavede et noget blur, som vi før havde. Den her blur kunne jeg egentlig godt lide. Og jeg gik straks i gang med at arbejde videre på billedet. Bla bla bla, der skal være noget lys her. Der skal være noget andet lys her og så videre. Nu fortrød jeg egentlig, at det var så blurred, som det jo hedder på engelsk. Og jeg vil egentlig gerne tilbage igen og ændre på den her værdi af blurriness. Og det kan jeg ikke gøre, fordi at jeg har lavet nogle redigeringer efterfølgende, så måden jeg skulle gøre det på, det er Ctrl-Z og så videre, gå helt tilbage. Sådan, nu har jeg det gamle billede, så laver en ny værdi for min blur. Lidt mindre. Og så er mit andet arbejde tabt. Det kan også godt være, at jeg har lavet så mange andre ting, at Photoshop historien, altså historien, hvor den husker på, så vi kan gå tilbage igen, den vil være helt brugt, og så kan vi slet ikke gå så langt tilbage igen. Så vi vil faktisk ikke kunne stille noget op overhovedet. Det er her smart filters kommer ind. Fordi nu har vi her konverteret til et smart objekt, og hvis vi så bruger et filter, lad os tage en Gaussian blur, og sætte den til, lad os sige 3, så ligger den faktisk hernede, i stedet for at den ligger på selve pixels. Det er altså noget Photoshop tilføjer hele tiden. Lad os sige, at jeg vil have rigtig en meget højere værdi, så kan jeg bare gøre det. Og det fortryder jeg, og så skruer jeg ned igen. Og det er altså uden at trykke Ctrl-Z, så jeg vil kunne foretage mig noget andet arbejde, komme tilbage hertil, og så arbejde lidt videre. Jeg tror, at jeg skruer lidt højere op i det her eksempel. Og så har vi også før snakket om lagmasken. Eller jeg har i hvert fald henvist til en dybere tutorial, og jeg håber, du har set den, fordi det er sådan set sindssygt vigtigt inden for arbejdet med non-destructive. Fordi lige nu, så kan jeg faktisk godt tænke mig, at det her smart filter, det fungerer på ingenting. Og en måde, jeg gør det på, det er, som du nok kender fra lagmasken, hvis du har set min tutorial, det er at fortælle, at det skal være sort. Ctrl-I, og så laver den negativ, og det negative er videre sort, og så derfor så vil den her lagmaske være sort, og tilføje den her Gaussian blur til ingenting. Og hvis du ikke er simpelthen tutorial, så giver det altså ikke nogen mening for dig lige nu. Men lad os male hvid i midten her, for at få blødt det her lidt ud. Den her pupil. Lige det her i midten i hvert fald. For det er altså en grim refleksion. Og hvad er det vi ser her? Vi ser, at jeg har tilføjet effekten her på midten ved at tilføje hvid, som betyder på lagmasken slet, eller i det her tilføje. Eller hvid betyder så tilføje, men sort betyder slet. Hvis det var en lagmaske på et normalt layer, så ville det betyde slet billede. Så nu maler jeg med sort, som du kan se her. Og det betyder så slet billedet. Men se den anden tutorial. Hov. Farver vi lige tilbage igen. Sådan. Okay. Så nu har vi det klaret. Lad os lige prøve at opsummere de der, vi snakkede før om blending modes, og jeg har fundet et billede af universet, og det har jeg sådan set tænkt mig at lægge ovenpå her. Vi snakkede før om blending mode screen, som altså annullerede alle de mørke farver, eller mørke pixels, og beholdt det lyse. Så i det her tilfælde vil det fungere meget godt, men vi har det her stjernestøv, og med eraser tool kan jeg lige slette kanterne. Jeg kan lige slette alt det her heftige inde i midten, som er lidt for meget til vores projekt. Og jeg tror også lige, at jeg sletter det her over i den her side. Sletter lidt her, hvor det rører huden. Og så duplikerer jeg Ctrl-J
flytter det her glimmer lidt rundt. Sætter herover også. Sætter lidt her, og duplikerer igen. Roterer lidt. Lad os se, hvor lige her lidt mere her også. Sletter lige den her, den er lidt for kraftig herovre, synes jeg. Og straks så har vi altså sådan noget glimmer ud over det hele. Så ser PT sådan her ud, når det ikke har nogen blending modes på. Så ved at fjerne blending mode ved at merge sammen, så kan vi lige se nogle problemområder. Og nu vil jeg gerne introducere det næste værktøj. Stamp tool. Clone stamp tool. Og clone stamp tool, det kopierer fra et område og maler det samme område på et andet. Lad os sige, at jeg gerne vil kopiere herfra og male herover. Måden man gør det på, det er ved at trykke S og så vælge clone stamp tool. Mens jeg holder alt nede, så vælger jeg mål, jeg gerne vil kopiere fra. Jeg vil gerne kopiere lige fra den her prik, så vi kan se, hvad der foregår. Så vil jeg gerne male den her prik herover, og vi kan nu se, at på prikken der er der så et sigtekorn, og Photoshop vil male det og flytte det herover. Det er faktisk noget, man bruger i retouch. Så lad os nu se, at vi har noget lidt fregneværk herover, som vi kan se på manden, hopper tilbage til manden, og går ind og redigerer i huden. Så vil man faktisk kunne trykke kopiere for det rene hud, og male over her på det beskidte. Man vil nok hellere bruge noget andet til det her, man kan godt få det hen. Så ser vi det sådan her, det fungerer meget godt heroppe, vi klarer lige de her urenheder i huden meget hurtigt. Jeg kan se ikke særlig godt resultat. Noget der vil fungere bedre til det, det var Spot Healing Brush. Spot Healing Brush, den prøver bare at gætte til, hvordan huden egentlig skal se ud, så jeg kunne bare sende et tryk på det her. Og så vil Photoshop prøve at regne ud, hvordan det skulle have været. Men vi kan godt se herover, at jeg kunne klare nogle problemområder med Clone Stamp Tool. Men jeg kan også bruge det her Clone Stamp Tool til at, ligesom at fordele de her stjerner over det hele, ved at jeg kopierer lidt her, maler lidt her, får nogle stjernestøv her, synes det er lidt for kraftigt, så jeg maler over. Og så på den her måde lige hurtigt få fordelt nogle stjerner rundt omkring problemområderne på den her, på det her øje. Vi kan se, at vi har nogle ting herover, der skal væk. Og så sætter vi på Blending Mode Screen igen. Så kan vi se, at vi har alle de her lysting inde i øjet. Som er en klassiker inden for sådan noget redigering. Lad os snakke lidt om Adjustment Layers. Fordi sidste gang... jeg skal lige have det her slettet. Sidste gang, der snakkede vi om, eller jeg viste, hvordan man kunne bruge Levels til at ligesom at redigere lysværdierne på et lag. Så hvis vi nu havde et billede her med en mørk, hvad hedder det, baggrund, så kunne vi sådan set gå op i Image Adjustments, og så Levels, og så skrue op for lysværdierne. Og nu skruer jeg så ned. Men sådan her. Alle de her adjustments, de eksisterer også som lagformat i stedet for hernede. Det er kendetegnet ved Adjustment Layers. Så hvis vi ligesom valgte Levels igen, så vil vi få den præcis samme, de præcis samme indstillinger. Vi vil bare få det i et vindue her, eller i et lag, og det her lag vil, hvad hedder det, påvirke alle lag nedenunder. Så fordelen ved det, det ville være, at jeg kunne dobbeltklikke og gå tilbage, og så ændre udover det. Så har jeg også, hvad hedder det, noget lagmaske, så jeg kan styre indstillingen på de her, hvor kraftig den skal være. Så lad os sige, at jeg synes, det skal være ikke være så kraftig ind i midten, så kunne jeg sådan set bare male med en hvid ovenpå, og så vil den kun påvirke området udenom. Så lad os, hvad hedder det, lave det her billede sort og hvidt med via sådan en adjustment lag. Så vi trykker herned på adjustment layers, og vi kunne vælge black and white. Okay, så mange de snakker om, hvordan kan man lave et helt billede sort-hvid, og så måske få noget til at stå ud. Men det, hvis du har set deres tutorial, så vil du forstå princippet i, at man bare kan lave så et black and white layer, så male med sort på det sted, hvor det ikke skal påvirke. Så det her vil være et eksempel på, det var også noget, man kunne bruge på en pige for eksempel, også en meget klassisk en, så har hun rødt læbestift på, og alt andet vil være sort og hvidt, bortset for hendes læbestift, eller som vi kender fra den kendte film, så er det eneste i filmen vil være, at det var kun rød. Men en anden måde, vi kan gøre det på, det er, at vi laver endnu et adjustment lag i Color Balance. Color Balance, den kan generere farver for os, og lad os nu lave sådan en lidt hi-fi, jeg skal have lidt hi-fi, det er det sikkert ikke, blå farve. Og det er sådan noget, jeg kun kunne tænke mig inde i øjet, selve øjet på pillen. Så måden, jeg kan fjerne alt på først, det er at trykke Ctrl-I på lagmasken, så vil det helt blive sort, og derfor vælge den slet alt. Så vil jeg tage mit brush tool og male med hvid ind i øjet.
Vi kan nu se, hvordan vi får den her farve frem ind i øjet. Okay. Jeg kunne godt tænke mig en refleksion i øjet, så det gør, at jeg trykker et nyt lag, Ctrl Shift N. Og så tager jeg mit markeringsværktøj og laver en lille firkant her. Og så vil jeg tage mit gradientværktøj. Op i gradientværktøjet har vi nogle indstillinger. Jeg kunne godt tænke mig, at der er en transparente gradient i lineær form, hvor jeg så trækker og giver slip. Lad os lave lidt kraftigere. Sådan. Og den her refleksion, den kan vi godt tænke mig her ind i øjet. Så jeg roterer lidt på Ctrl T, tager Eraser Tool frem og sletter det unødvendige. Og måske skruer vi lidt ned på Opacity, som vi altså også kender fra før. Jeg synes, den var lidt for kraftig. For sjov skyld, så er det smart at have adjustment layers? Ja, men nogle gange er der også lidt for meget, for mange lag osv. Så lad os se, at vi gerne vil bruge den her ind i refleksionen. Så kunne vi se, at farverne ikke rigtig går så godt. Vi kan se, at det er den her rødlige farve, og det spiller sådan set ikke. Så en måde, vi også kunne bare gå tilbage, det er at trykke Image Adjustments, og så klare den her Black and White igen. Og så ligesom undgå, at vi har så mange lag. Men til gengæld så er det her en destructive måde. Det vil så sige, at jeg ikke kan gå tilbage og få farven igen, hvis jeg pludselig skulle gøre det, eller skulle få brug for det. Men lad os sætte på screen, erase igen, og lige få den blødgjort lidt ind. Og så nu har vi sådan set lavet en meget typisk Photoshop-redigering. Det var så et lille projekt, hvor vi lærte nogle forskellige værktøjer i Photoshop. Vi lærte blandt andet om gradient tool, adjustment lag og bare normal adjustments. Vi lærte lidt mere om hierarkiet i Photoshop, og især blev introduceret til lagmasken, hvordan det fungerede. Noget andet, hvordan man arbejdede non-destructive i Photoshop, og hvorfor man skulle gøre det. Vi var også lige over at strejfe filters, og snakkede om, at det er ligesom ikke der arbejde skulle foregå i Photoshop, men der er nærmere bare sådan en lille tool til dig. Mens vi lige er her, så vil jeg gerne advare mod tredjepartsprogrammer, fordi folk har det med at give råd og mærkelige råd hele tiden til nye, blandt andet folk efterspørger en effekt, så vil de typisk sige, du kan få det her smarte program, det kan bla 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 og så videre, og det kan frit lægge hår og så videre. Men i virkeligheden så kan Photoshop kan gøre alt, og det er højst sandsynligt også det bedste til det. Men mindre vi selvfølgelig snakker video og 3D og så videre, men generelt lær kerneværktøjerne i Photoshop i stedet for at tro på alle mulige tredjepartsprogrammer, fordi Photoshop, der er ikke nogen, magisk genvej til at lære alle de her ting. Det skal bare læres i Photoshop. På den hårde måde. Så kig mere over i næste tutorial, hvor vi tager udgangspunkt i det her lille projekt med øjet, hvor jeg sætter nogle fejl op, som nybegyndere typisk har, og så vil jeg lige vise, hvordan man kan fikse dem. Så vi ses derovre.